Hvad så er velkommen til, mine damer og herrer. Velkommen til episode 12 af min FIFA 20 Premier League, mine damer og herrer. Det er så varmt i Danmark. Jeg har været væk i, jeg har været i Norge i en uge, og der har sgu ikke været lige så varmt. Det har der ikke. Det her, det er på kanten til at være sindssygt hej. Nå, hvis I kan se i sidste episode, så jeg, at jeg gik ind og ændrede på, hvad hedder det, sværhedsgraden fra verdensklasse til legendarisk. Så det vil sige, den kamp, vi har i dag med Roma, det kommer nok til at blive rimelig sindssygt. Hvis I kan se i sidste episode, så vil jeg råde til at se dem. Fordi vi, så ved I, hvad der sker lige nu. Vi ligger nummer 1 i Europa League. Vi har vundet vores kampe. Fandt ud af, at det måske var lidt bedre, hvis jeg skiftede til legendarisk. Det vil sige, både den her og Brentford game mode, der har jeg så skiftet til legendarisk game mode. Så det bliver sindssygt. Det er tid siden, jeg har spillet på det hold her faktisk, fordi jeg har ikke spillet i en uge. Det har jeg selvfølgelig ikke lagt mig til, men vores hold ser stadigvæk sprøttet. Jeg kan se, at Ferguson er gået 76. Det er dejligt. I hvert fald kampen Roma her, jeg kan se, hvis I kigger på dagens episode. Jeg er rimelig sikker på, at jeg sagde sidste episode, det bliver nok en 100% Europa League episode, fordi Roma spiller vi. Vi kan godt simulere de her tre kampe her, Lyngby, Esbjerg og Silkeborg. De tre hold, der skulle have været gået ned i virkeligheden, det gør det ikke, det går brug. Galatasaray kommer vi til at spille. Og så simulerer vi nok også Nordsjælland og spiller Utrecht, og så spiller vi. Så dagens episode kommer til slut her, med at vi næste episode skal spille en kamp, inden vi går ind til den her vinterpause. Og så Hobro. Men det er særligt her Brøndby fans, altså det, alt går imod lige nu. Alt går imod Brøndby fans lige nu. Ja, altså jeg ved ikke, hvis du er Brøndby fan, er du så glad for, at FCK de er gået videre i Europa League? Det kan jeg ikke forestille mig, en Brøndby fan vil være. Jeg ved ikke, om Brøndby fan vil være glad for, at FCK de klarer den godt i Europa League. Jeg ved, at en Brøndby fan overhovedet ikke er glad for, at Kamil Wilczek, han er i FCK. Hold kæft ind. Altså jeg vil sige, jeg kunne godt have forstået det måske en lille bitte smule, hvis at det ikke var fordi han havde fået tilbud fra andre klubber, men det havde han jo. Så at han ligefrem valgte at gøre det mod Brøndby, det synes jeg godt nok er lidt. Han er syg, det er han. I hvert fald, vi har en kamp her imod Roma, legendarisk. Lad os komme i gang med kampen, og lad os se, vi får point. Jeg synes bare, at hvis vi får et point i den kamp her, så er vi sikret os, at vi går videre. Eller det tror jeg faktisk ikke engang, vi er, for jeg tror, hvis Galatasaray, de også vinder over Utrecht, og vi taber. Så der er måske stadig en lille chance for, at vi ikke kommer til at gå videre. Men jeg ved ikke, måske, altså uanset hvad, hvis vi kommer til at tabe de næste to kampe, tre kampe og sådan noget. Det jeg prøver at sige, det er, at chancen er meget lille. Det er godt at være tilbage i Brøndby, og jeg har glemt. Giv du holde din kæft? Jeg har lige glemt at slå kommentatoren fra. Det er fordi, jeg spiller i Norge. Kom og Roma på legendarisk. Sidste gang var det okay, den der vinder faktisk. Det bliver nok ikke lige så nemt at vinde over dem på legendarisk. Det er klart, for det er legendarisk. I hvert fald, here we go. Brøndby IF mod Roma. Og mi gusta Pellegrini ind til Florenzi, og så står der 1-0 til Roma efter 1-0 spilletid. Eller ikke 1-0 spilletid, efter 9-0 spilletid, vil jeg prøve at sige der, men 1-0 til Roma. Og det var lidt det, jeg frygtede, at jeg går på legendarisk, men altså vil sige, det er mere realistisk det her, end at vinde over dem. Plus der er ikke, altså hvis jeg som Brøndby ikke har konkurrence mod et hold som Roma på verdensklasse, så skal jeg ikke spille på verdensklasse som Brøndby. Så 1-0 til Rom, og jeg kan se her Utrecht de har scoret, hvilket som er perfekt. Fordi jeg tror hvis Galatasaray de vinder, så tror jeg vi skal have et point faktisk, for at vi kan. Ja, vi skal have point, hvis vi skal have chancen, fordi hvis Galatasaray de taber til Utrecht, det kan være spurgt. Se her. Gidi til Madsson. Hvorfor ligger den der ind over? Jeg burde skulle have fundet ud af efter så lang tid at indlægge i FIFA, det ikke virker. Se her, Lillestrøm. Jeg kan lige lægge den ind over, for det virker ikke. Det er en god bold til Gødkær. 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 Fuck man, han er vild. Nej, hvor er det vildt. Jeg havde virkelig ikke regnet med det der for Gødkær, men det her, han er derated. Jeg forstår sig ikke med derated spil her. Altså hvis, altså når man spiller godt, eller selvom man er gammel, og man spiller godt, så putter man ikke derate. Men det her, Gødkær, sindssygt spil der. Jeg det er ikke tit, jeg ser nogen score for, altså jeg scorer normalt for skarpe vinkler. Okay, det er ikke fordi, det var så skarpe vinkler igen, men sindssygt godt sat ind. Og med damer og herrer, vi har udlignet imod Roma. Gødkær, med damer og herrer. Jeg troede kun, han kunne score i simulationskampen, der fik han lige vist, at han kan også godt score i
i kampe, som I selv spiller. My boy. Altså, det der er godt. Det er skidt for uge. Nu skal vi se her. Kan han gøre det igen? Nej. Det havde jeg selv ikke regnet med. Men dem her, vi står 1-1. Jeg havde sgu ikke regnet med, at vi skulle udligne. Jeg havde bare regnet med, at okay, Roma, de scorer sådan 9 minutter. De kommer til at dominere kampen. Men der er håb lige nu, for jeg tror, vi skal altså rigtig tabe lige nu. Og vi får point her, så tror jeg faktisk, at vi går videre. Nu skal vi se her. Lindstrøm. Nej. Ah, hvor det dårlighed væk det der, men sindssygt godt taget for rejse. Men Rosted med et forfærdeligt hovedstød. Jeg ved ikke, hvad der sker der, i hvert fald. Vi lever i noget gødt, kan have fake shot ind i banen. Finder Madsen her. Skal Madsen have den? Den kunne have lagt perfekt derover til rejse, tror jeg det var. Men Agud lever. Han har den. Han ligger helt ind. Han løber hele vejen. Og den bliver taget af Paul Lopez. Dårlig indlæg. Vi indlægger hovedstød i spil her. Det går nok... det går nok forfærdeligt, i hvert fald. Vi går til halvleg her. Jeg er tilfreds. 1-1. Det vil jeg sgu være tilfreds med. Skal vi se, hvordan det går? Kan vi se, hvordan det går i den anden kamp? Fordi jeg tror, hvis Utrecht, de stadigvæk fører. Vi kan se her... de står 1-1 med Galatasaray. Så jeg tror, hvis kampen ender, så kan det godt være, at vi... Det er da ikke sikkert nu, hvis vi får 1 point, men 1 point er stadigvæk fantastisk. Maxø. Får de straffe? For hvad? Men hvad skete det der? Jeg er 100% sikker på, at jeg ikke trykkede på noget som helst. Jeg trykkede firkant, og jeg fik bolden, men så tror jeg, at han faldt efterfølgende. Der takler jeg. Får bolden. Du kan ikke være seriøs. Dejligt spil. Dejligt spil. Jeg elsker FIFA. Aldrig har der været noget problem med FIFA. Så ser han Busk, han kan lade den. Han skyder til venstre. Han misser. Okay. Det er... Jeg vil sige, det er også ufortjent, hvis vi skruer det mål der. For jeg synes godt nok, selvom det måske er dem, der har haft mest boldbesiddelse, så synes jeg, at vi har holdt den godt fra mål. Nu skal de selvfølgelig fortsætte med det. En god bold til Lindstrøm. Som får den samlet videre. Kan han få sendt den til nogen? Han kan løbe i en Sonsi. Det er godt kommet en roster det der. Hold kæft, en tackling der ved noget. Lindstrøm, så er der mulighed her den anden vej. Er der ikke det? Kan vi finde Gidi? Det kan vi ikke. Vi mister bolden med det samme, men sindssygt takling for Rosted. Pis. Så 2-1 til Roma. Det er sgu velfortjent. Vi prøver at pushe Benzema ind. Hvis han gør det, han kunne mod Roma sidste gang. Han scorede 2 mål mod Roma sidste gang. Det er godt spil. Rosted kommer lidt for langt ud. Og så får Pellegrini lidt for meget plads. Og så står der 2-1. Jeg vil sige, det er ikke fordi, at jeg det skulle fortjene. Altså, legendarisk er svært, men jeg tror godt, vi kan få 1 point. Men det kræver nu, at vi skal score næste chance, vi får. Det er god bold her for Slimane. Til Gødkær. Fake shot. Finesse. Lige på Paul Lopez. Altså, jeg vil sige, lige nu godt, der er det også, der presser, men de chancer, vi får, de er ikke helt store nok. Slimane igen her. Gødkær. Den skulle tilbage til Slimane. Den kommer den nu. Til Gidi. Til Slimane. Slimane stadigvæk. Slimane scorer, min damer. 2-2, min damer her. 4-4 simpelthen. Bedre Slimane scorer. Han er simpelthen en hjernedød spiller imod Roma. Det er fuldstændig åndssvagt. Og min damer her, der står 2-2. Nej, hvor er det vildt. Jeg havde ikke troet, at vi skulle udligne igen. Da jeg sagde det, så tænkte jeg, ja. Men om det kan ske, det ved jeg ikke. Men med dem her, Benzema og Roma, det er simpelthen bare den perfekte kamp. Hold fast, han kan score. Min damer her, Anis Benzema med mål i 85 minutter, kan sikre os et point. Og det er sindssygt, at han scorer hele tiden. Altså, han scorer ikke mål i Superligaen. Nu bruger man ikke så meget Superligaen, som jeg har tænkt at gøre måske i fremtiden. Men Roma, han kan score mod Roma. Nej, jeg tror, vi skal være glade for uafgjort. Specielt det er sådan, hver eneste gang de har presset, så får de mål. Så presser vi og får et mål. Og sådan har det været hele kampen. Og derfor så ender den 2-2. Men det er her, vi får et sindssygt point imod Roma. Jeg tror helt klart, at Roma de kan ikke være glade for det her. Fordi at
de er Roma og vi er Brøndby, men i hvert fald, vi får et point, og Gyökeres bliver kampspiller, det er sgu nok også fortjent, han har spillet en god kamp. Jeg vil sige, Beslimane, han har sgu også været god, han kommer ind og gør det, han kommer ind og scorer et mål, hvilket som er perfekt. Han er vores super substitution, hvis ikke han engang bliver første spiller i fremtiden. Sindssyg præcision, Maxi havde også en god præcision, og vi vinder over Roma, hvilket som er en... Nej, vi vinder ikke over Roma, vi får point mod Roma, det er smukt. Jeg kan se, at Utrecht, de tabte desværre til Galatasaray, så det vil sige... Lige nu, så er det os og Galatasaray, der står til at gå videre. Men vi skal spille mod Galatasaray, og jeg tror, hvis vi kan få et point mod dem, så, så er vi sikret os videre. Jeg går lige, jeg får spørgsmålet på italiensk, bare sådan helt, jeg er stadigvæk dansker, okay. Rosted får også sit gode steam, og så får jeg simpelthen inspiration. Jeg synes ikke, Rosted han har spillet særlig godt, men jeg vil sige, Maxø har spillet godt, men jeg ved ikke, ja. De kan godt lide at snakke om Rosted, men lad os bare, han fortjener ros, bare for at han ikke skal miste moral. I udlignet de sidste 5 minutter af kampen, så var jeg ikke lidt heldig med at få udgjort, synes du ikke? Jeg vil sige, på en måde jo, på en måde ikke, altså jeg vil sige, når det er Roma, så er jeg ikke sur, specielt på legendarisk. Men jeg vil sige, de gange, hvor de har været foran, så synes jeg, vi har været vanvittigt gode til at, at få lavet chancer. Fordi efter de scorede, der var det kun os, der havde bolden, indtil vi scorede. Ja, det er noget, vi gør mod Roma, kigge ikke helt som planark. Lort spørgsmål. Og med det afsluttet, så har vi her Dalberg, der siger, han bliver nødt til at spille ofte. Jeg tror faktisk, at jeg begynder at spille Dalberg i Superliga kampe. Måske fordi han... den spilletid, som får, er ikke tilstrækkeligt. Okay, man kan sige, Dalberg, han er jo... Han er jo lige så god, kan man sige, som Pusk, så jeg tror, jeg vil give ham de her Superliga-kampe her. Også bare fordi Superliga-kampe, de er virkelig ikke specielt vigtige. Men vi får en kamp her mod Lyngby, som vi selvfølgelig kommer til at simulere. Vi har selvfølgelig også lige træningspas. Skal vi se, om vi kan få noget her. Jeg tænker, vi kører team... Er det 1, det her? Jeg tror, det er team 1, vi kører her. Steve går ind i 70. Kaiser går 70. Madsen rigtig tæt på 71. Maxø også rimelig tæt på... alle egentlig kan tæt på at gå op. Undtagen i Kaiser og Steve selvfølgelig ligger op. Men det er fedt at se. Det er skide godt at se. Lad os se, vi kan få mod Lyngby. Vi skulle gerne vinde den her rimelig nemt. Fordi Lyngby er ikke noget sindssygt godt hold. Det gør, hvis Uga får 2 mål, og Damsgaard skruer et mål. Så solid sejr mod Lyngby. 3 spørgsmål igen. Jeg ved ikke, hvad har vi på team 2 at køre med? Vi har nogle spillere her. Det kan være, at jeg kører det her hold. Vi kan få Uga. Han går ikke helt 70, men han er godt nok tæt på at gå 70. Lindestrøm er også tæt på 68. Alle spiller han tæt på, jeg vil sige. Dalberg og Busk, de kæmper godt nok meget om, hvem der skal være højest. Men Busk han så til at gå 72 lidt midt, hvilket man godt se, og Valter 62. Så okay, træningspas. Vi har en situationskamp mere her mod Esbjerg. Og vi skulle også gerne vinde den kamp her, men jeg kan sige, Esbjerg er ikke dårlig i FIFA. Vi vinder 2-0, Madsen og Gidi scorer. Sindssygt. Kører træningspas her igen. Busk går 72 den gang, skide godt at se. Dalberg går nok 71 næste gang. Valter går snart 63. Og Uger går i 70. Det er sindssygt godt at se. Så jeg vil sige, den overpris vi gav for Busk, den kommer... der kommer mere og mere, hvad hedder det, nytte nu her. Hvis lige kigger på stillingen her. Vi har 2 kampe tilbage. Vi kan stadig godt gå tredjepladsen, hvis Roma de vinder, og vi taber begge kampe. Men hvis vi vinder over Galatasaray i dag, men derfor den til, skulle bare få point, så er det officielt sikret, at vi er videre. Fordi jeg tror... Hvis vi får uafgjort, så kommer jeg på 11. Hvis Roma så vinder, så kommer jeg på 8. Så det vil sige, så er vi på 11. De skal have 8. Ja, de har 8, så vi... Så jeg tror, vi kan godt ind på en samlet anden plads med Roma, men det skal stadigvæk føre på målscore, for jeg tror, vores målforskel er... den er ikke meget bedre. En ting er vi sikkert, det skulle gå meget, meget galt, hvis vi ikke skulle videre. I hvert fald, kamp mod Galatasaray, og ja, vi kører det samme hold, som vi gjorde med Roma. Busk i målet. Og forhåbentlig kan vi tage et point. Hvis I kan tage point med Roma, kan I også godt tage point med Galatasaray. Alright, kamp nummer 2 af episoden. Kamp nummer 5 af Europa League. Det bliver nok, hvad hedder det, hvad mindre vi vinder den kamp her. Så tror jeg helt klart, at det hele bliver sidste kampe i gruppespillet af Europa League. Og sidste kampe i gruppespillet af Europa League nok forhåbentlig nogensinde, fordi at vi skal meget gerne i Champions League næste år. Det er i hvert fald det, vi kommer til at kæmpe om, fordi at, ja, nu kommer vi højst sandsynligt til at vinde Superligaen i år. Så derfor så tror jeg også godt, at vi kan, hvad hedder det, komme i Champions League næste år. I hvert fald kamp imod Galatasaray, kan vi vinde? Er vi videre, hvis vi kan få et point? At vi ikke 100% videre, men det ser godt ud. Så ja, vi går selvfølgelig efter alle tre point, hvis det er muligt. Det er godt lidt for Ferguson her. Kan han komme hele vejen? Det kan han ikke. Han bliver indhentet bagfra. Spiller den ind til Madsen, tilbage til... Nej. Der er god bold her til Gyökeres. Kan han? Gør det! Jeg troede faktisk...
tæt på, at vi får vores skruer der med Gökçe, vil sige. Det er faktisk sjovt, for Galatasaray har haft bolden hele tiden. Vi har bare virkelig stået og forsvaret. Lige pludselig så får vi en kontramulighed. Jeg tror, det er sådan, vi kommer til at skrue. Hvis vi skruer den her kamp, det er nok på en kontra. Ja, yeah, fint start indtil videre. Vi er ikke bagud, så det er altid noget. Madsen til Gökçe. Til Gidi. Masser af plads til Gidi. Den skal sættes ind. Og det gør dem i dem her. Vi fører 1-0 over Galatasaray. Og den kom netop på kontramuligheden, som jeg sagde. Og det er simpelthen fordi, at de presser så hårdt, så deres forsvarsspillere, de står helt helt vildt langt frem, og så kan de gå tilbage, fordi Gidi, han er et lyn. Og there we go med dem her. 1-0. Og det er perfekt. Altså, hvis vi skal vinde den kamp her, så kommer vi til at slutte episoden i dag ved, at vi går ind til vinterpause, fordi så spiller vi den kamp mod AB. Fordi så er der ikke nogen grund til at spille mod Utrecht, fordi vi er videre. Men det er fedt at se, at vi nu fører 1-0. Kan vi holde det her? Det vil være... det vil være fantastisk. Okay, Falcao får en lille mulighed her inden halvlejen. Ikke det store. Busk er solid i målet. Så, skal det der være et mål? Nej! Det er godt nok sjældent. Han sparkede det ind i skallen på Gökçe, og det hjalp så med, at vi fik en kæmpe kontramulighed. Og der kunne der virkelig have stået. Det kunne være fantastisk, at skrue den her. Men Muslera får reddet bolden. Får vi en chance her? Det gør vi ikke. Den lever. Ej, den er død. There we go. Først har jeg done 1-0. Meget, meget tæt på, at du kan 2-0. Men ja, jeg er tilfreds med, at vi fører. Og vi skal bare ind i anden halvleg. Og se det her resultat ud. Fordi så er vi videre i Europa League, og det er fantastisk. Kæmpe mulighed til, at vi kan gøre det til... til 2-0. Endnu en gang er det givet den her gang. God bold fra et godt spil fra Damsgaard og Gökçe. De tre spillere, de spiller fantastisk sammen. Altså det er perfekt trio der. Det er ligesom Messi, Suarez og Neymar, bare med Gökçe, Gidi og Damsgaard. Det er fantastisk i hvert fald. Tæt på at vi vil gøre det til 2-0, men den er der ikke helt nu. Det er god bold fra Gökçe til Gidi. Skal han gøre det til 2-0? Hold kæft, et skud. Nej, kæmpe mulighed til at gøre til 2-0. Altså, jeg siger det bare godt, vi er tættere på at gøre til 2-0, end de er på at gøre til 1. Så har vi Damsgaard her. Hvad kan Damsgaard finde på? Han kan tage den her ud, spille til Gidi. Gidi kan finde Ure. Fake shot, Ure mister. Nej. Nej. That is not good. Kæft, en egoistisk beslutning fra for Galatasaray-spilleren desværre, så rammer man tilbage til Falcao, og 1-1, det er virkelig et dårligt forspil, jeg får lavet der. Men det er utroligt, at han spiller til Busk. Falcao, desværre kommer på en rebound tilbage til Falcao, og så står det 1-1. Det er et dumt mål, de får, og det er sgu lidt ærgerligt, hvis det ødelægger vores chancer her. Fordi så skal vi spille udtrykken, så siger Ure. Kan han score lige efter? Han kan i hvert fald finde Lindstrøm, som skyder. Nej, hvor er det smukt. Hvor er det smukt. Der går ikke en minut, og så scorer vi op i den anden ende. Ure med en god overlevering til Lindstrøm, som får den sat for. Det er det, det kan Steve ikke gøre, men det her. Det er det grunden til alle jer derude, der ikke forstår, hvordan jeg spiller Lindstrøm for Steve. Det er simpelthen grunden, den er. Det er fordi, at Lindstrøm, han er en mand. En smuk mand. Vi har... Steve han er en dreng, Lindstrøm han er en mand. Men dem her, det der, det er fantastisk. De scorer i 75 minutter, og vi scorer så i 76 minutter. Hold fast, mand. Det er det. Perfekt. Jamen, det er perfekt. Alright, halvlej. Og halvlej. Slutningen på kampen kommer, og vi tager endnu en sejr med dem her. Vi er officielt videre i Europa League til opdateres finalerne, hvis ikke engang det er ikke også finalen. Det der round of 16, eller sådan noget, hvad hedder det? Ja, jeg tror det hedder... jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, men jeg ved, det hedder round of 16... Hvad hedder det? Jeg kan ikke huske. I hvert fald, vi er videre. Så nu skal vi altså videre mod et andet hold, som vi ikke ved, hvad er endnu, når vi kommer ud i knockout-kampe. Det er fantastisk, hvad med knockout-kampene. Hvis vi kigger her på Rom, kan vi se dem nogle steder... De kan vi ikke, jeg tror de ligger nede her. I hvert fald, de vandt over Utrecht og med dem her. Derfor, så hvis lige går og kigger på stillingen her i Europa League, så er vi altså videre.
Og jeg tror faktisk, at vi ikke bare er videre, men vi har simpelthen også vundet vores gruppe. Fantastisk. Mega urealistisk, men fantastisk. Men her Roma og Galatasaray skal spille mod hinanden. Det bliver en sindssyg kamp. Det er kampen, og der skal gå videre. Vi går videre. Vi vinder vores gruppe. Så hvis jeg ikke tager fejl, så skal vi møde sikkert Saint-Étienne. Fordi de er anden plads. Så skal vi møde et Champions League-hold, der rykker ned. Eller en tredjeplads fra Champions League-gruppe, er der nu i hvert fald. Vi er videre, og det er der tæller, så vi skal ikke spille ud til kampen i dag, fordi der er ikke nogen grund til. Vi skal i hvert fald simulere kampen her imod Silkeborg. Vi kører igen Dalberg-holdet, så lad os se, om vi kan få et point. Vi skulle meget gerne vinde den kamp her 5-0 eller sådan noget, så det burde ikke være så. De har vundet Odense her på det seneste. Vi vinder 3-0. Gökhe har scoret 2 mål, og Gide scoret et mål. Perfekt, perfekt. Dalberg går i 71, og Walter går i 63. Lindstrøm rent til 68, så det er... Skal jeg sige, jeg synes Lindstrøm har fortjent at være højere end, end Steve. Fordi Steve er sgu ikke særlig god. Jeg kommer til at køre det samme hold igen, kan jeg se. Men jeg kan se, at Busk er rent til på at gå 73, fik jeg sådan set se. Valg der ser på 64. Det var meningen, at jeg ville køre team 1, men det fik jeg desværre ikke lige gjort. Det kan vi gøre næste gang. Har vi mod Nordsand, vi simulerer selvfølgelig også den her. Vi skulle gerne vinde igen. Det tror jeg, at vi gør 5-1. Wow, okay, vi nakker dem. Gökhe får 2 mål på straffe, så han får en hat-trick igen. Altså det siger Gökhes emissionskamp, ikke? Det er fantastisk. Madsen scorer og Lindstrøm scorer, så lige nu der havler vi bare igennem Superligaen. Jeg vil gerne lige se, hvad stillingen den egentlig er i Superligaen, og se, hvor meget vi fører. Så vi spiller 19 kampe. Vi mangler en kamp mere inden pausen. Og hvis I kigger her, vi fører med 6 point, så vi har ikke decideret et stort hul ned til FCK, men altså, jeg vil sige, det er stort nok til, at jeg føler mig mere stadigvæk komfortabel med at simulere kampe. Vi har spillet en udgivet kamp, og det var den, jeg selv spillede mod Midtjylland, så det vil sige, alle simulationskampe i Superligaen har vi vundet. Ja, yeah, Midtjylland er langt bagud, og vi kommer op til top 6, så kan jeg sige. Og andenpladsen, den er næsten også allerede sikker. Men ja, ikke det store som sådan. Hobro ligger i bunden, det forstår jeg ikke lige, men det er hvad der. Vi har en kamp med Utrecht, som jeg tænker, vi igen kommer til at simulere. Bare fordi, det er Utrecht, altså. Der er sgu ikke rigtig noget. Vi er videre i gruppen. Så vi lige skal bare simpelthen komme. Jeg håber lidt, at vi får at se, hvem vi skal spille lige imod, men jeg tror, vi skal vinde en lille smule. Indtil at Champions League og resten af Europa League kampen, de spillede i hvert fald. De har tabt de sidste tre kampe mod Roma og Galatasaray. Og skal vi vinde over dem? Skal vi ikke tage vores første kamp? Men selvfølgelig, altså vi spiller heller ikke kampen med det, men ja. Vi siger, at grunden til, at vi tabte mod Utrecht, det var fordi, at vi gik op i kampen. Lad os sige på den måde. Bare fordi, at vi ikke kan vinde over Utrecht i situationskampe. Ja, jeg har fået indlæg af programmet her, så jeg tror faktisk måske allerede vores gruppespil er kommet i hvert fald. Vi får 5,5 millioner for at gå videre, og det er dejligt. Har vi fået dem nu? Det har vi ikke. Det kan være, vi får dem senere hen, men vi har ikke fået dem helt nu. Vi har ikke rigtig stort budget, så vi kan ikke rigtig købe nogle spillere og gå ind til januartransfervinduet. Men vores kampe er ikke kommet nu, men jeg kan se, at vi skal spille dem her. Og det bliver næste episode faktisk allerede, hvis vi skal spille de kampe her. Det er faktisk godt, at vi skal spille begge kampe, fordi Hobro kan vi sagtens simulere, AGF kommer nok til at simulere, OB kan måske også være. Altså, vi kommer nok til at simulere stort set hele, hvad hedder det, vi er så gode lige nu, at det kun er OB, Midtjylland og SK, jeg har lyst til at spille, og vi skal spille mod OB nu her. Jeg tænker, jeg vender med OB i næste episode, fordi Magda skulle ikke spille lige PT. Så ja, det var det. Men ja, fuldstændig sindssygt, at vi tumbler igennem Europa League, sådan vi gør. Jeg vil sige, simulationskamp i Europa League, det kan vi ikke endnu. Men helt klart, så er vores hold godt nok til at simulere. Jeg tror, vi kan simulere hele Superligaen og stadig vinde. Jeg kan se her, at Damsgaard er gået 75, hvilket er skide godt at se. Jeg synes stadig, det er åndssvagt, at Gökhe kan gå ned i 72, bare selvom han spiller jo vanvittigt. Rejse gået 74, skal jeg se. Agu gået 74, han var vist også 74 før, så det er ikke noget nyt heller ikke. Det går godt, Mads er også 71, så vores hold ser godt ud lige nu. Hvis vi kigger på, hvem der er topscorer sidst, jeg kan se, at Gugili, han ligger nummer 1 som topscorer-listen. Gökhe ligger med 2 mål bagefter, og så kommer Uda lidt længere ned. Uda. Så vi fører topscorer-listen, hvem er sidst? Det var Europa League, der skulle vi ikke ind. Damsgaard har fået flest assist i Superligaen, og så kommer Madsen lidt længere nede, og vi ligger apparently ikke. Jeg ved ikke, hvorfor det er, at Dalberg han ligger. Ja, Red Bull, det er også fucked i det her spil. Det går godt, lad os sige på den måde. Så i hvert fald, mine damer her, hvis I er nye, ikke subscribet, så vil jeg selvfølgelig gerne råde til at gøre det. Vi er så tæt på 100 subscribers lige nu, så jeg håber selvfølgelig, vi kan ramme dem inden for... Hvis jeg rammer 100 subscribers for en uge, vil jeg være glad. Det vil være sindssygt, så hvis I ikke er subscribet, gør det endelig. Og ja.
Så er det ikke så meget at sige. Gå i videoen, spid like, og så ses vi næste, når du er skudt. Peace.